Ugens kviktest er en Volkswagen Touareg 4,2 TDI med V8 motor, som der koster lige lidt over 1,4 millioner danske kroner på hvide plader. Bagagerummet rummer som standard 580 liter, og hvis man slår bagsæderne ned som nu, så har man lige over 1640 liter. Det bør være rigeligt til de fleste familier, og hvis man har brug for at få læssekanten lidt ned, så er der knapper her, hvor man kan justere den ned og op, mens man hurtigt kan få slået krogen ud, så man kan trække campingvognen. Forresten kan begge Touareg-modeller trække 3500 kg. Motoren er en 4,2 liters V8, som yder 340 hestekræfter og 800 Nm. Det betyder, at den klarer 0-100 på 5,8 sekunder, selvom det vejer hele 2450 kg. Kabinen er ikke overspækket med luksuriøse elementer, men det giver alligevel en fin fornemmelse af, at man alligevel sidder i en dyr bil. Undervognen er også utrolig behagelig, og der er mange muligheder for opsætning, så man både kan køre off-road, sport eller komfortabelt.